Hej! I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver sandlys. Man kan bruge sine lysstumper, og man kan få et rigtig flot lys ud af det. Her har jeg fundet frem, hvad man skal bruge til det. Man skal bruge en spand med sand. Så skal man bruge en hæveblusvæge. Der er meget forskellige forskel på hæveblusvæger. Den her den passer til 5-8 cm lys. Så kan man bruge noget til at forme sandet med. Så skal man bruge noget stearin har jeg her, som er opvarmet i vandbad. Det har sådan en flot grøn farve. Og så skal man bruge vand. Det første jeg gør, det er at jeg lige vander sandet. Så er sandet meget mere fast og lettere at forme. Det kan lade sig gøre her. Blander det lidt her. Ja, det. Så former man det lys, man vil have i sandet. Enten kan man forme det sådan med fingrene, eller også kan man bruge noget til at forme det med, sådan at det er nemt. Sådan. Så tager man sin hæveblusvæge. Jeg har et stykke her. Så jeg dypper det lige i voksen for at punktere det, så kommer der lidt luftbobler ud af den. Og så stikker jeg vægen. Jeg lader den tørre kort her, og så stikker jeg vægen ned i sandet, så det lige får sådan lige tage en lille pind, og så lige lægge over til at, det gik da helt galt det her, til at holde vægen med her. Sådan. Og så hælder man ellers bare lidt stearin i, hvis vi kan finde ud af at ramme her. Sådan. Så venter man på, at det tørrer. Så er lyset stået en time, og det er ved at være klar til at blive gravet fri af sandet her. Der er lidt forskellige tørretid på. Hvis du laver et kæmpe lys, så tager det meget lang tid før det tørrer. Hvis du laver et lille lys, så går der ikke så lang tid. Her er sandlyset simpelthen klar. Klipper jeg lige vægen over her, og så er det jo klar til at stå og brænde pænt på din terrasse.